Jeg skal prøve at fortælle dig om SRAM DUP systemet på under et minut, fordi det kan meget nemt blive kompliceret. Hvis du vil se noget kompliceret, så smider jeg et link hernede under videoen, i hvert fald hvis du ser den på YouTube. Okay, DUP, helt kort sagt, det er SRAM, så er det der. Der er rigtig mange, der spørger os, hvad er DUP, og det hedder jo slet ikke DUP, det hedder DUP. I hvert fald hvis man spørger SRAM, DUP. Det er 28,9 mm. Vi kender den her diameter på Shimano er den 24, på de gamle SRAM GXP, der er den 22 i den ene side og 24 i den anden side. Og der er BB30, og der er flere størrelser. Nu har SRAM lavet et nyt system, det hedder DUP, og det er 28,99 mm. Altså, det hul her er 28. Og så fås der et hav størrelser her, eller ikke et hav, der fås flere. Og de kan alle sammen fås til DUP 28,9. Og så bare lige for at vise, hvorfor det er, den er 28,9. Jamen det er fordi akselen på kranksættet her, den er også 28,9. Så derfor passer det til 28,9. I kranklejet, og kranklejet kan både fås til forskellige pressfit størrelser, men det kan også fås med de gode gamle her med gevind. Så det er altså hvad DUP det er. Det er 28,9 mm, og det er akselen her og hullet her. 28,9 DUP frame. Så hurtigt kan siges. Undskyld, jeg glemte faktisk at sige noget. Det der er det fede ved DUP, det er at man får stivheden og letheden fra BB30 systemer, altså 30 mm akserne. Og så får man holdbarheden fra de gamle GXP og Holotech systemer, altså 22-24. Så det er en kombination, som er genial. I hvert fald hvis du spørger SRAM. Ja. Det er genial, det er bare det. Spørg, hvis der er mere at vide om DUP. Ellers så har vi en video fra SRAM hernede under. Tak fordi du så med. Du må altid meget gerne dele og like. Hej!